Virker det? Ja, vi kører først. Hej venner. Der er sket et lille uheld. Teknisk uheld, så vi troede, vi filmede, at vi pakkede alle gaverne op. Det var færdigt, vi har sagt mange sjove kommentarer undervejs, og virkelig vittige. Så viste det sig, at den skulle ikke lige havde filmet. Den havde lige filmet først 57 sekunder, så var den stoppet igen. Ups. Det var nu så. Så nu har vi simpelthen pakket alle gaverne op. Og det der sker nu er, at nu optager vi lige en takkevideo med hver enkelt gave. Og så optager vi kun én gave ad gangen, og så får I lige en enkelt video hver for sig, og I får alle sammen den her video inden. Er det ikke det? Det er det. Godt. Og tusind tak for i går. Tak for i går, og tak for alle gaverne. En fantastisk dejlig dag, og det var lige præcis sådan, vi havde håbet, det ville være. Det var simpelthen intet mindre perfekt. Ja, tak. Hej hej.